Vi har sætning 181, og det er en sætning, man tager brug af ved løsning af simple andengradsligninger. Og her har vi ligningen x i anden lig med k. Og den gælder, når k er et ikke-negativt tal. Og det vil så sige, at x i anden det er lig med k, og her får vi så, at x lig med minus kvadratrod k, eller at x det er lig med kvadratrod k. Beviset for sætning 181 er, at k kan ikke være et negativt tal, da det så må give ingen løsning, fordi man ikke kan tage et negativt tal i anden, da det vil give et positivt tal, og heller ikke kan tage kvadratroden af et negativt tal. Ved beviset der har vi, at k det skal være 0 eller derover, og det vil så give, at k det er lige med kvadratroden af k gange kvadratroden af k, og det vil vi så få, at kvadratroden af k gange kvadratroden af k giver x i anden, som er lige med k. Og her der får vi så, at x i anden minus k, det giver så 0. Det laver vi så om til en kvadratsætning, og får så x plus kvadratrod k gange x minus kvadratrod k, som giver 0. Og her benytter vi os så af nulreglen, da en af de her led må give 0, for at vi kan få det til at give 0. Det vil så sige, at vi får her, at x plus kvadratrod k giver 0, eller at x minus kvadratrod k giver 0. Det giver så til sidst de to sætninger, x lig med minus kvadratrod k, eller x lig med kvadratrod k. Og så har vi så bevist, at x i anden lig med k altid skal være et positivt tal. Så har vi hermed bevist, at hvis k er et ikke-negativt tal, så må x i anden være lig med k, og det giver os så, at x er lig med minus kvadratrod k, og x lig med kvadratrod k. Vi har også skulle bevise sætning 332, hvilket er omvendt Pythagoras. Og det lyder på, at hvis siderne i trekant ABC opfylder, at a i anden plus b i anden er c i anden, så er vinkel C ret. Ja. Så vi har i det her bevis tænkt os at gøre brug af kosinusrelationerne, Pythagoras sætning og enhedscirklen længere fremme. Vi har her i den første, her har vi cosinus, en af cosinusrelationerne, nemlig at c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2ab gange cosinus til c. Det giver selvfølgelig mest mening at bruge den her, fordi så har vi allerede fået isoleret c i anden. Okay, vi ved fra Pythagoras sætning, nemlig at a i anden plus b i anden giver c i anden. Det må så betyde, at over for den her, der er den her, som den skal være, hvilket vil sige, at den her halvdel herover er nødt til at give skulle give 0. På den måde ved vi nemlig, at det der kun kommer til at stå tilbage, er a i anden plus b i anden, som giver c i anden. Nå. Så ved vi så fra nulreglen, at der er en af de her to punkter, der er nødt til at give 0, for at hele stykket ligesom skal give 0. Vi ved også, at a og b det er nødt til at være større end 0, da det er siderne på en trekant, og er derfor nødt til at være et positivt tal selvfølgelig. Det betyder så, at cosinus til c er nødt til at skulle give 0. Derfor går vi herover og tager udgangspunkt i enhedscirklen, hvor vi selvfølgelig har cosinus her på x-aksen, og vi har sinus lige her på y-aksen. Men vi skal selvfølgelig kun bruge cosinus. Vi har så hele det her stykke her, som er 180 grader. Og inde på den her følgende øverste, så er der kun et punkt her, hvor et cosinus kan give 0. Det er nemlig ved 0,1 her, hvor den så vil være 90 grader, ergo vil den være vinkelret. Det jo betyder så, at cosinus til c er nødt til at give 90 grader, for at det kan blive 0. Og så bagefter, når det er blevet 0, så giver hele det stykke 0, og så det vi står tilbage med, det er at c i anden er lig med a i anden plus b i anden. Det vil så betyde senere hen, at a i anden plus b i anden, når a i anden plus b i anden giver c i anden, så må
vinklen være vinkelret.